Ja. Og når jeg gør det, så drejer du til venstre, samtidig med at du trækker det gule håndtag. Ja. Og det er der bare så ud til venstre. Super, tak for det. Jeg har. Du har. Og spiløvelser og nordlys på plads. Drej lige rundt og kigger ned, og der er ikke noget. Nej. Du er ned i. Så går man, trækker farten af, Krydser broerne. krydser roerne, og så spænder du. Så er det modsat sidebord. Godt pause, penge frem. Du er bare på og rette ud i bygget. Ja. Er du med? Jeg er med. Vil du prøve det selv? Ja. Du har. Jeg har. Det må man sige. Yes. Tager lige lidt til. Ja. Jeg lægger den lige ind for dig. Ja. Du har. Jeg har. Yes, det gør du jo udmærket. Du har. Jeg har. For satan da. Så er øvelsen sådan set færdig, og du kan bare flyve højt med. Det er fandme sjovt. Hold da kæft. Men vi ligger i 600 meter. Ja. Ja. Og det Hvor har har du vi plads? lige bag det her. Jeg tjener lige min logbog, hvad det er, vi skal nå ind i. Sige god for det. Den bedste glide ligger på omkring de 90, eller hvordan er det? Ja, 85, 90, 90 tror jeg det er. Det er det i hvert fald. Jeg har en hvid bil der. Ja. Nå, det er den, der betyder det. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg har faktisk ikke på bil. Du er lige i højde med det. Stopbetjek, det har du lavet. Afbrud spilstart, det kan vi ikke. Du normalt har det lavet. Du er færdig med A9, bortset fra den der spilstart. Ja, Og det er du også med A8, bortset fra spilstarten. lige præcis. A10, det er stopbetjek igen.